Og velkommen til den her video, som er endnu et afsnit af min julekalender. I den her video tænker du nok, at jeg har lidt af en obsession. Og det har jeg måske også, fordi den her video, det handler om mine opbrugte, udtørrede mascara. Jeg har prøvet en del mascara, og jeg er sådan en, der gemmer på dem. Så nogle af dem ligger mange år tilbage. Men jeg gemmer simpelthen på mine mascara, og jeg har lige smidt sådan 5 ud, fordi jeg havde 5 af de samme. Ja, men det her, det er så en video, hvor jeg fortæller lidt om, hvad jeg har synes om dem, om jeg vil købe dem igen, og hvad jeg synes, de gør ved ens vipper. Så lad os bare komme i gang, for jeg har en del mascara, jeg godt kunne tænke mig at vise jer. Først af alt, der har jeg 2 fra Max Factor, men den første, jeg vil starte med, det er den her. Det er en False Lash Effect Fusion Volume and Length. Jeg har en børste, som du kan se her, som er rimelig tyk og kompakt. Jeg synes, at den var okay, men den gjorde ikke sådan så meget volumenagtigt til mine vipper, synes jeg. Eller at den gjorde, den fik dem lidt til at ligne sådan en gulvtæppe-agtigt. Den fik dem til at være sådan meget, meget tætte og korte. Og det var ikke sådan lige det, jeg havde lyst til, at de skulle være. Så jeg synes faktisk ikke, at den var sådan mega god. Jeg tror også, det her var den eneste, jeg overhovedet havde af den. Fordi at den er ikke sådan mega god, synes jeg. Den er måske god, hvis man godt kan lide looket med ikke at have for lange vipper, og man måske ikke har så lange vipper, så kan det måske give noget tæthed, som kan være rigtig godt. Den næste fra Max Factor, den har jeg fortalt om før i 10 produkter, jeg fortryder, jeg har købt, så det er nok heller ikke den store surprise, det her, at jeg siger om Eye Brightening Tonal Black Volumizing Mascara til blå øjne. Det er en mascara, som jeg ikke bryder mig om overhovedet. Den har en grålig farve, en grålig konsistens, en meget, meget lille bitte børste. Mine øjenvipper så ud som om de ikke havde noget mascara på. Der skulle rigtig meget til. Altså virkelig, der skulle meget til for, at det så ud som om, at der var noget på. Samtidig med det, så var den sådan lidt, altså den så bare kedelig ud. Min vipper lignede en grå masse, og det var bare kedeligt. Så den synes jeg ikke rigtig, jeg kan anbefale. Og mine øjne så overhovedet ikke mere blå ud på nogen måde. Så har jeg en del for L'Oréal Paris, fordi det er et mærke, som jeg rigtig godt kan lide. Og jeg starter med den her, som nok er en kending. Eller, det er nok en, alle kender. Blue Million Lashes fra L'Oréal Paris. Den er super god. Altså, det er virkelig en af mine yndlingsmascara overhovedet. Den har en stor børste, som bunder lidt ud i enderne. Og den er bare så god. Altså, den giver så meget volumen, men jeg synes også, at den tilføjer længde til mine vipper. Men den her, der kan ens vipper, synes jeg, se falske ud. Og det er vel et plus, for det er vel det, en mascara skal, når man går efter et naturligt look. Ifølge mig skal en mascara kunne gøre noget ekstraordinært til vipperne, og det synes jeg helt bestemt, den her kan. Den er guld værd. I et godt stykke tid, der brugte jeg den guld Blue Million Lashes, som jeg lige har vist jer. Og så fik jeg i fødselsdagsgave den her Blue Million Lashes So Couture. Og jeg var sådan lidt, givet hvad forskellen er. Er der overhovedet nogen forskel? Men det kan jeg lige love jer for, at der er. Altså den her, den er endnu bedre, og jeg kan slet ikke forstå, hvordan den kan være endnu bedre. Altså, den gør det samme. Den giver fylde, den giver længde, men så giver den endnu mere tæthed, så de ligner de vildeste vipper. Jeg har haft de vildeste vipper, når jeg har brugt den her mascara. Jeg har ikke brugt den et stykke tid nu, og jeg savner den helt vildt meget, fordi det er bare den bedste mascara overhovedet. Jeg har fortalt om den så mange gange, og det er simpelthen den, jeg kan anbefale allermest i hele verden. Så har jeg også prøvet mig en vandfast mascara fra L'Oréal Paris. Extra Volume Collection. Ja. Waterproof. Den er ikke god, vil jeg sige. Den har en meget kæmpe, stor, underlig børste med selvfølgelig hår-agtig, men den er bare simpelthen ikke god. Man kunne ikke nå at tage mascara på ordentligt, før dine vipper var klumpet, og den begyndte at klumpe sammen, og det begyndte at skalle af, og det var fuldstændig forfærdeligt. Altså, det er virkelig, virkelig, virkelig en dårlig vandfast mascara. Jeg ved ikke engang, om de laver den mere. Jeg mindes ikke at have set den i lang tid, og den er virkelig ikke god. Den klumper, og ej. Den duer ikke. Den sidste, jeg har for L'Oréal Paris, det er Mega Volume Collagen 24 timer. Den har jeg altså heller aldrig været helt begejstret over. Jeg tænker lidt, at den er den samme som den vandfast her. Der er stadig masser i den her. Altså, den kan man høre, der er stadig masser i. Den har bare aldrig gjort noget godt for mig overhovedet. Min vipper bliver bare klumpet, og den får overhovedet ikke noget længde. Det er kun volumen. Det er noget jo også mega volumen. Så det er selvfølgelig det, men og så den ekstra black, så det kommer ud i hele ansigtet. Den er bare ikke god, synes jeg. Den er alt for voldsom, den er ud over det hele, den klumper sammen, den vil ikke tørre, i modsætning til
Den anden waterproof der, som bare tørrer helt hurtigt, så vil den her bare ikke tørre. Og den er bare ikke god. Og jeg tror stadig, de laver den, men jeg vil i hvert fald ikke anbefale den. Børsten er kæmpe og uhandy også. Altså, den er alt for stor i forhold til deres Illumina Lashes børster. Så når vi til Maybelline, som har været min yndlingsmascara. Det er den her, som hedder en Illegal Length med en Fiber Extensions mascara. Det var min yndlings i så mange år. Den er også fuldstændig fantastisk. Den ser lidt anderledes ud, den her, fordi jeg har købt den i USA. Men den gør simpelthen bare det samme. Det er en rimelig lille børste, men ret lang børste. Og den har nogle små fiber i sig, som går ind og gør vipperne lange. Og jeg synes, det er helt voldsomt fedt. Jeg fik de længste og flotteste vipper af det her. Det var virkelig en evolutionary mascara, fordi jeg havde bare været vant til at have korte vipper, eller sådan forholdsvis kort, så prøvede jeg den her, og så blev min verden bare helt anderledes. Det er en super god mascara til at få længde med. Så hvis du ikke har særlig meget længde, så er den her perfekt. Altså, hvor at L'Oréal Paris mascaraerne, de giver mere fylde, så er den her perfekt til længde. Og det er en mascara, jeg godt kunne finde på at købe igen, for den er virkelig, virkelig god. Og jeg tror endda, at det her det er en fuld en, som jeg bare kom til at åbne og troede, at den var tom. Det er lidt dumt. Den samme mascara her fra Maybelline, den prøvede jeg så i waterproof. Du kan så se, at den er her i den lille, og det er så sådan her, det ser ud i Danmark. Den har selvfølgelig den samme børste. Det er faktisk en rigtig god waterproof mascara. Den synes jeg var virkelig god. Jeg købte den, fordi at jeg ville synes, det var træls, at min mascara smittede af, når jeg cyklede. Og jeg fik den også brugt en del, fordi jeg synes faktisk, den var virkelig, virkelig god. Den er lige så god som den originale. Den tørrer selvfølgelig en del hurtigere. Det skal man jo altid være opmærksom på med waterproof. Men det er en rigtig, rigtig god mascara også, som også giver længde, og den gør præcis det samme som den, som ikke er waterproof. Så er vi nået til endnu en Maybelline. Jeg troede faktisk, det var Rimmel det her, men det er Maybelline The Rugged Volume Express. I ved jo nok, jeg har et love-hate forhold til den her. Nogle elsker den, nogle hader den. Jeg ved ikke rigtig, hvordan fanden jeg skal forholde mig til det her, fordi i starten var den fuldstændig forfærdelig. Og så nogle dage er den bare forfærdelig, og nogle dage er mine vipper pæne, og jeg kan slet ikke finde ud af den. Den er alt for bipolar til, at jeg overhovedet vil kunne finde på at købe den her igen. Hvis det virkelig var, at jeg ikke kunne finde andre mascara, så kunne det godt være, at jeg købte den her, men så skulle det virkelig også være, fordi der ikke var andet. Børsten er også sådan, den er alt for stor i forhold til mig. Der er for små takker på børstehovedet til, at jeg synes, den når ordentligt rundt, og den er rigtig svær og stor. Det er svært at nå ind i vippekanten, ind i inderste øjenvipper, og jeg synes bare ikke, at den er særlig god. I hvert fald ikke i forhold til L'Oréal Paris' mascara, så den her bare ingenting. Så har vi den allersidste mascara her, som er en Clarence. Det var en, min far købte hjem til mig fra Spanien en gang, fordi at han gerne ville give mig en mascara. Det var jeg også mega glad for, og så fik vi den åbnet, og så var den bare ikke særlig god. Han havde fået den anbefalet af nogen inde i den butik, han købte den i. Ja, det ligner en piberenser. Den gør ærligt talt ikke andet end at klumpe dine vipper sammen. Gør dem lange, men klumpede, og det ser ikke særlig godt ud. Du ligner en edderkop med benene krøllet sammen. Og det er ikke særlig fedt. Altså, det skulle den ikke gøre. Tak fordi du så med, og jeg håber, du kunne lide den her mascara-video. Hvis du vil se med igen i morgen til endnu et afsnit af min julekalender, så husk at subscribe. Og hvis du kunne lide den her video, så må du gerne give den et thumb up, like, hvad det nu end hedder. Så jeg håber, du har det rigtig godt. Hej hej!